Vi har været hjemme i lidt over 6 måneder. Det har været dejligt, men nu er det blevet tid til at tage afsted igen. Yes. And that's like you can't even memorize it. Ja, de italienere, de kan altså et eller andet med design. Her er bare et almindeligt herretoilet. Vi har været på bådene på timer. Det blæser meget, men temperaturerne er meget behagelige. Der var et par overraskelser, da vi kom. Nogle småting, en klampe, der er revet sig løs, en vandhane, der lækker, og et flaglin, der er revet ud af, af masten. Men det er alle sammen småting, som vi skal nå. Det er et dejligt land, men et af problemerne er, at jeg kan altså ikke sproget. Og nu er jeg ude og købe ind, og ved så ikke, om jeg skal købe ind til i morgen også, fordi i morgen er det 1. maj. Jeg ved ikke, om de er åbent i morgen, men nu må jeg spørge nogen ad. Scusa? Aperto domani? Domani mattina. Mattina? Aperto? Sì. Grazie. Vi har brugt 4 dage på at gøre os klar til afsejling, og nu er vi så omsider klar. Og vi går en 24 sømil syd fra Porto Rotondo, der hedder Porto Ottilo, og har en rigtig fin vejrudsigt. Og lige om lidt så starter vi motoren, og håber på, at den starter, når vi trykker på startknappen. Hvad tror du, Pia? Jeg tror det. Tror jeg også. Håber det. Vi forlader Porto Rotondo nu, og sejler mod Porto Ottilo, hvor vi har en 24 mil ned. Og der regner med, at vi skal ligge et par dage, fordi de har meldt, at der kommer en storm, som bygger op i løbet af lørdagen, i løbet af i morgen, og så når sit maksimum i overmorgen. Så det glæder vi os til. Altså ikke til stormen, men til at komme derned. Det er frisk forlads hernede mod Ottolio. Vi har en gennemsnitsvind på 6 meter og omkring 9 meter i stødene. Så der står en sø på en 40 halv meters penge, ifølge vejrudsigterne. Og som så vanligt her i Hvidehavet, så er der nogle små krabbe, eller ikke små, men så er der nogle krabbe sataner. Det var så årets første tur, og den klarede vi med UG til kryds og slangen. Vi lavede. Så det var fint. Det er rigtigt, Pia? UG med kryds og slangen. Så nu har vi lige været på en lille rundtur i byen her, som jo bare består af det, vi ser her. Og så lidt bag os også. Det er vældig fint. Og så er vi lige landet med en kop kaffe. Og så siger vejrudsigterne, at det skal komme til at blæse som her i om nogle timer. Tror jeg ikke. Jeg vil også sige, nu er der hvide skumtoppe inde i havnen. Det er den flade, som... Det er masten. Vi har måttet skifte fortøjningerne. Sat den store fortøjning, en tyk fortøjning på med en fjeder i. Og vores styrbordklappe her, den holder fuldstændig. Den kan ikke rykke så meget som en mikrometer. Helt sikkert har vi så også lagt et spring ud, så gør at vi ligger og rykker så meget. Og så bliver det stille igen. På turen fra Rotondo til Ottolo synes vi farten virkede meget lav, og vi mistænker, at bunden er rigtig grundigt begroet. Så nu har vi fået en aftale med værste derinde, om at de lige hiver hæren fra land, og så renser vi bunden. Nu er vi så ved at blive sat op. Det eneste problem er, at vi ved ikke, hvordan vi kommer fra på ord. Så vi gør det derhen.
Ja, noget som det her, det er virkelig barsk ved senene. Ja, ganske beskidt, vil jeg sige. Det var en hurtig omgang. Nu har vi så en marchfart på 6,4 over grunden. Omkring 2900 omdrejninger. Det var en knop hurtigere end før. Vi fik renset bunden. Nå, Pia, hvad synes du så om dagens sejlads? Jo, den har været lidt varieret. En afvekslende tur. Hvad mener du? Jamen, vi startede kl. 9:30 Ja. med at tage ud af Ortilou, eller hvad det hedder. Ja, Og der var der sådan en pæn vind, ja, lige stik imod, ja, og det vidste vi også godt. Og så sejlede vi ellers derudad, og så pludselig ved 3-tiden, så tog fanden med den vind, så fik vi 24 knop ja, lige i masten, og med nogle krabbe møgsøer. ja, Og det varede en times tid, ja, men altså, det gik jo fint. ja. Så mere var det ikke. Og har underligt smukt. Op, ja, smukt, ja. Og vi har sejlet forbi Grotteland, simpelthen den Ja. ene grotte Ja. efter den anden. Grotte med G. Hvad? Grotte med G. Ja, nu er det grotter. Grotter. Golf. G som i golf. Her er tæt ved havnen til Santa Maria Navarrese. Vi er så modtaget af en svensk båd. En X40. Det er svært at blive klog på Middelhavet. For et par timer siden så lå vi i rigtig meget vind, og nu er den sådan løjet af. Men jeg vil nu sige, at forecasten i dag, eller vejrudsigterne i dag, har faktisk holdt meget godt. Den vind, vi fik ude i bugten, var en lille smule kraftigere, end forecasten havde sagt. Men altså inden for sikkerhedsmarken. Ja, det kan jeg også. Der spurgte jeg sige, ja. Så er vi knap halvvejen, eller lidt over halvvejen ned til Porto Carollo, som ligger en 34 sømil syd for Navarrese, hvor vi har været nogle dage. Vejrudsigterne kan ikke rigtig blive enige om, hvad det skulle blive. De siger nogle forskellige ting, men nogen er i hvert fald enige om, at her omkring ved 12-tiden, der skal det løje for senere og friske. Men nu må vi jo se, hvad der sker. Fløjen, der sagde, at den ville friske i løbet af eftermiddagen, fik ret. Vi har i øjeblikket en 5-6 meter, som jo ikke er noget sådan særligt alvorligt. Der er ikke ret meget sø. Og vi har knap 3 kvarter ind til Porto Corolla. Hvad har du så at sige om i dag? Jeg har at sige i dag, at jeg er godt og grundigt træt af sydvinden. For nogle uger siden sejlede et fransk par ud fra havnen af Navarrese i den her båd. Der havde blæst en meget kraftig sirocco i nogle dage, og de blev advaret mod at gå ud. Men de gik ud alligevel. Da de nåede til den næste havn, Porto Corallo, forsøgte de at gå ind i den. Det gik grueligt galt. De gik på grund. Manden blev skyllet over bord og druknede, mens konen og deres lille hund overlevede. Hvordan båden kom til at se sådan her ud, ved jeg ikke, men uhyggeligt så det i hvert fald ud. Sådan her kan Middelhavet altså også være. Vi har sejlet et par timer og har haft let vind og fuldstændig fladt vand. Vejrudsigterne siger samstemmende, at det skal være løj vind i dag, men man er jo slet ikke enig om retningen. Men skønt vejr herude i dag, og vi er fremme om en par timer. Halvanden time, 2 timer. Når vi går igennem det her lille stræde her, så har vi strømmen med os. Og det gør, når strømmen løber op mod bølgerne, så kommer der nogle små krabbesøer her. Så man er levende forestille sig, hvordan det må være, når det virkelig blæser. Så lykkedes det os endelig at få de klude op. Og så drive frem for dem, altså. Det er helt fantastisk dejligt. Det er på første gang nu på 145 mil, at vi kan blive drevet frem på vinden.
Og der er faktisk ikke så lidt vind endda. Den er på en 12 knop. Er den ikke, Pia? 15. 15, det vil sige, det er omkring 7,5 meter. Så det er sgu okay, det her. Så er vi Porto de Capitana. Og der kan man se de der mure, de har bygget op omkring havnene. De er simpelthen bare, fordi vinden er så kraftig. Og hvis man vil have et billede af, hvor kraftige de er. Bum, sagde det så. Og så er hele månen blæst af. Det er kæmpe stykker, der er bare pillet ned, som om det var et dukteater eller noget. I dag har vi en indblæsningsdag, og vi er nu havnet på et hotel, der ligger ved siden af havnen. Jeg tror, det er sådan en tube, der er med ordentligt huse, og i virkeligheden er det sikkert slet ikke nogen, der er her. Men nu er lige rundt og kigge lidt her. Det er jo fint nok. Swimmingpoolen ser altså flot ud. Og så er der vist på tide at få skiftet ferien, tror jeg. Så har vi startet ud fra Porto de Capitana og er på vej ind til Cagliari, som ligger herinde i bunden. Der kommer en sejlbåd. Har set ham? Det var så fra den ene yderlighed til den anden. Men nu kan Mikkel og Lars stort set bare gå på flyverne hernede. Vi er ikke hjemme til at stemme, hverken til Europavalget eller Folketingsvalget. Derfor så møder vi i dag op på det danske konsulat, hvor vi efter sigende skulle få lov at kunne afgive vores stemme. Det ser jo ganske maritimt ud her. Nå, Karl. Hvad så? Jamen, det gik sådan, så vi fik en rigtig venlig modtagelse af konsuløren, eller sådan noget, der hedder. Men de havde ikke nogen stemmested nu, så vi skal komme tilbage igen på mandag. Okay. Så er vi på det danske konsulat i Cagliari, og det lykkedes os at komme til at afgive vores brevstemme ved hjælp af den flinke konsul og hans... Is that your sister? Yes. Ja, og hans søsters hjælp. This is a movie. Det er a movie, ja. Lige herinde vores konsulat holder til. Og hernede for enden, der ligger vores båd. Og herude, man kan lige se spidsen af en hvid båd der. Her har vi en dansk båd, som er på vej fra Kroatien og hjem til Dragør. De var gået ind her i Nødhavn på turen fra Sicilien og til Mallorca, fordi de havde problemer med maskinen, og det blæste rigtig meget med store bølger. Nu har vi været til frisøren begge to, og Pia, hun har simpelthen fået sådan en pæn hår. Ja. Jeg håber, I kan se det. Jeg kan i hvert fald se det. Okay. Sig det så. Nej. Vi gik op for Viskenbyen. Da vi kom til Håndværkergaden, hørte vi musik fra et af husene, og så blev vi inviteret ind til en fødselsdag. Fødselaren blev 70 år, og hendes mor ville rigtig gerne fotograferes sammen med 2 flotte fyre fra det høje nord. Vi brugte 7 dage i Cagliari, fantastisk fed by, og er nu på vej ned mod
Villa Simius, hvor vi har en 3-4 timer ned. Simius her, det er en ret ny havn. Ret luksuriøse omgivelser her. Og da vi kom i går, så var der ikke ret mange både, det er der stadigvæk ikke. Jeg tror, vi er de eneste rigtig overnattende her i nat. Og i dag der starter der en kapsejlads, noget der hedder GC32, med deltagelse af verdens absolut topelite inden for sejlsport. Det er Ben Ainslie, der har vundet 5 medaljer ved 5 forskellige OL'er, de 4 af dem guld. Og Frank Hamas, som også er en kendt sejler, og som var med til at vinde Volvo Ocean Race for nogle år siden. Men der er ikke mange mennesker her. Indtil videre har vi kun lavet dagsailing, hvor vi har kunnet se land hele tiden. Det skal vi til at lave om på nu, for om lidt så sejler vi til Sicilien, og det er en strækning på 153 sømil, hvor vi kommer ud, hvor vi ikke kan se land, og hvor vi skal sejle om natten. Linji deltager i kapsejladsen. Det er altså passagerbåden til kapsejladsen. Jeg tror Ainsley han bor derovre, han er på besøg. Tror du det? Hvis ikke hans egen, så er han oppe på besøg. De henter ham i jollen derovre. Er det rigtigt? Ja, det kan være. Med egen helikopter og hvad ved jeg. Så er der 146,9 sømil ned til Sicilien. Vi skal holde kurs 117, og vi har en forventet sejltid på 24 timer og 8 minutter. Det er sgu længe. Hvad så, er I spændende? Ja. Hvad siger du, Mikkel? Ja, det er sindssygt spændende. Mikkel kan ikke sidde stille. Jeg kan næsten ikke sidde. Der kommer der en på modsat kurs. Jeg tænker, han kommer fra Sicilien. Den lukker her om morgenen. Not so bad. Så kommer der gæster. Og det er der fedt med. Ja, vi kommer her jo. Nogle spring. Wow. Øj, nu kommer det lige ind over båden. Nu er de foran båden. Alle sammen. Hvor sjovt. Nu har vi sejlet i 11 timer, og det er solen ved at være solnedgang. Hvornår bliver det solnedgang? Ja, hvornår er det? 20.30, tror jeg. 7.30, så en hel time endnu. Fedt nok. Så er det, der siger Red Sky in the night, Skipper's Delight. Og Red Sky in the morning, Skipper's Warning. Månen står sent op. Det var godt, den kommer op, for den kaster et dejligt lys. Nu går vi stadigvæk mod Sicilien og har en tredjedel tilbage af turen. Nu er det så ved at være morgen. Det er morgen. Klokken den er 5. Det var ikke længe før vi har fuldt dagslys. Ferry station.
Så Og så mangler vi lige Karls. mangler vi lige mig her. Ja, den er god. Det er så teamet, der har sat langdistancerekord i Heron. Ja! Ja! 153 sømil på 25 timer og 44 minutter. Sådan! Wow!